Jeg skulle lige tage en dyb indånding her. Hej med jer. Og velkommen til Strik & Sludder. Det her det bliver endnu en lille særepisode, som har været lidt undervejs et stykke tid. Jeg har sådan lige skulle gå og samle mig sammen, fordi jeg har ikke rigtig kunne finde ud af, hvordan jeg ville gøre det. Og nu er jeg simpelthen nået frem til, at jeg laver sådan en lille, lille domino-klasse i en real time, som man hedder, som det hedder på så fint dansk. Og det betyder, at til jer, som gerne vil lige vide, hvordan det er, jeg laver det her tæppe her, så håber jeg, at I har kaffe i koppen og et rigtig hyggeligt striktøj, som I kan sidde med længe, fordi jeg aner ikke, hvor lang tid den her video kommer til at vare. Der findes så mange, hvis man googler domino firkanter eller domino strik, altså der findes så mange videoer og instruktioner. Der er rigtig mange andre end mig, som har lavet det her med, hvordan man laver sådan en domino firkant og hvordan man får taget sammen. Og nu har jeg allerede glemt noget. Ja. Øjeblik. For helvede, mand. Hæng lige på. Hæng lige på i 2 minutter. Så er vi her. Ja, det må jeg undskylde. Men hvis jeg trykker stop og skal begynde forfra, så går jeg kold i. Det er simpelthen så svært at sidde og sige det samme flere gange. Men nu har jeg det, jeg havde glemt før. Og så bliver jeg jo selvfølgelig forpustet, så lige et øjeblik. Jeg sidder her lined op, og som sagt, så er der så mange, der har spurgt, hvordan jeg gør, og det vil jeg selvfølgelig enormt gerne dele med jer, selvom at der er altså andre derude, som har gjort det her før mig. Så jeg... jeg vil lige sige, jeg har ikke det her, det handler ikke om, at det er mig, der har opfundet den dybe tallerken. Men jeg vil selvfølgelig enormt gerne fortælle jer om, hvordan det er, at jeg har valgt at gøre det her. Det første domino, jeg strikkede, det var jo mit sjæl. Og jeg ved, jeg har vist jer det før, men der er også kommet nye til sidenhen, og nu tager vi emnet op, så nu tager vi lige det hele. Det første, det var det her sjæl her, som jeg strikkede helt tilbage i 2008-9 stykker. Altså, det er meget lang tid siden. Jeg har værnet om det. Det er strikket i Kavni selvstribende, eller det her, hvor der er farveforløb i. Jeg er super glad for det. Og det holder jo, altså man kan nærmest ikke se, det har været brugt, og det har virkelig været brugt rigtig meget. Så det er jo simpelthen bare, ja. Det var det første, jeg lavede. Og jeg skal nok fortælle senere om, hvordan det er gjort, selvfølgelig. Nu viser jeg det bare lige. Og så har jeg lavet sådan en lille halsting her. Det er sådan... Nu er det jo meningen, at jeg skal vise jer, hvordan jeg laver det. Derfor vender kameraet den her vej her. Men jeg har altså siddet og vist det her frem i alle mulige tidligere episoder, hvor I kan se det, hvor man kigger på mig i stedet for. Men... det er bare lige for at vise, at der er flere forskellige måder at gøre det på. Men, eller der er flere forskellige resultater at få ud af det. Og der er enormt mange, hvad skal man sige? Man kan bruge det til rigtig meget. Altså man kan, men jeg har mest haft lavet sjaler og halserklæde, og nu har jeg så prøvet at bruge det til et tema. Og det er lige det, vi går i gang med nu. Jeg blev inspireret af
Fiberfryd, som var hende, Benedikte, som også har en podcast, hun sad jo sidste år og viste frem, at hun var gået i gang med sådan en tæppe i dominostrik, og så tænkte jeg bare, ej, det vil jeg også. Og jeg troede jo, det har jeg sagt for nylig, jeg troede jo, at jeg startede på det her sidste sommer. Det passer slet ikke. Jeg startede faktisk på det sidste år i januar. Og nu har fanden taget ved mig, jeg har ikke strikket på noget som helst andet de sidste mange uger, fordi jeg ville bare være færdig. Og nu er vi så nået til det helt store juhu-punkt. Nu vil jeg vise, hvordan jeg har gjort. Man starter jo med en firkant. Og for mig, så er det den ene firkant. Det var den her. Man starter simpelthen med sådan en firkant. Og så vil jeg lige vise jer. Og det er så her, jeg vælger at vise i realtid, hvordan jeg gør. Og så håber jeg bare, at I kan sidde og kigge med. I kan spole, hvis det tager for lang tid, men det er simpelthen det er nemmere for mig, end at skulle sidde og trykke start, stop hele tiden. Det er jeg simpelthen for doven til. Så nu tager vi den, og jeg skal lige se, hvad for en farve skal vi tage? Det skal være en farve, jeg godt kan undvære lidt af. Der er nogle af de her farver, jeg bruger i tæppe, som jeg er ved at løbe tør for. Og det er jo noget skidt, men jeg har rigtig meget af den her. Og jeg har rigtig meget af det passer sgu ikke rigtigt til. Ja, vi tager bare det her. Det har jeg. Jeg tager de to her sammen. Og jeg sidder jo foran med min syplads, fordi det er her, jeg har mest plads til at sidde med det. Over ved tegnebordet, der er der altså ikke så god plads til at sidde og vifte med det her, ud så vælter alting. Så jeg strikker det med to tråde, og jeg har valgt at lave mit i det her, som jeg også har vist flere gange. Det er linuld fra Garnudsal. Det er 20% hør og 80% uld, og jeg synes jo simpelthen, det er så super lækkert. Det bliver endnu mere blødt ved vask og ved brug, men det er allerede dejligt blødt at arbejde med. Det er noget af det lækreste at strikke i. Og det siger, at vi strikker jo altid, men det er der altså ikke desto mindre, det er rigtigt. Denne her, man starter simpelthen med at lære at lave sådan en lille knude her, eller sådan en lille lykke. Den kender vi alle sammen går ud fra. Så tager jeg strikkepinden over på venstre hånd, og så strikker jeg de masker, jeg skal slå op, fordi det kommer til senere. Det giver et resultat, som man skal bruge senere i forløbet. Så nu sidder jeg med den her forbandede det her stativ her. Så skal vi se, om jeg kan gøre det, så I kan se det. Og så jeg kan se det med mine, som sagt, to på strik. Jeg slår op med strikkemasker, det vil sige, jeg har min lykke her. Jeg har den lange tråd, jeg skal strikke af. Den løse den her. Den holder jeg fast i her. Så lægger jeg den her over. Fuldstændig ligesom hvis man skal strikke. Så stikker jeg masken ind forfra. Som om jeg skal strikke en retmaske. Nu har jeg strikket en retmaske. Og den trækker jeg så op. Og så laver jeg lige et vrid. Så den kommer til at blive til en ny maske. Og det gør, at vi skal slå 47 masker op. Så jeg gør det her 47 gange. Så jeg regner med, at når jeg har gjort det her færdigt, så har I fanget pointen. Så her har jeg trukket den igennem. Og så laver jeg bare det her vride her. Sådan, og så strammer jeg til. Så det gør jeg 47 gange.
vil jeg lige tælle her. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 20, 21, der er lang vej nu. 22. Og 23. 26, 27, 28, 29, 30. Så ser det ud til indtil videre sådan her ud. Og så skal vi lige de sidste 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, som sagt, at det kan det være dødkedeligt at sidde og glo på, at jeg laver det her i realtid, men I kan bare spole, og det er jo simpelthen for, at alle kan være med, og så jeg, så ligesom, så kan man selv starte stoppe, når man synes. Jeg kan ikke finde ud af, inde på YouTube, at lave og opdele mine udsendelser i kapitler. Det har jeg simpelthen ikke. Jeg har rigtig plads til min hjerne, i min hjerne til at sætte mig ind i, hvordan det er, man gør, og om jeg skal hente et specielt program og bla, bla. Det gider jeg ikke, så... Det her, det er, som det er. I sidder sammen med mig i min stue, og nu skal jeg lære jer, hvordan man laver de her firkanter, som jeg laver. 47 masker. Så starter vi den første række med bare at strikke tilbage igen. Det her, det vil sige, det er faktisk lidt ligesom om, at jeg har strikket den første pind. Der skal I ligesom tænke, at det er en ret pind, I har strikket. Det vil sige, nu skal vi tilbage, så nu strikker vi... Det er jo stadigvæk ret riller, men altså det er frem og tilbage, så nu skal vi tilbage igen. Hov, nu glemte jeg helt bare, fordi vi sidder og snakker. Hver pind starter med, at jeg tager en løs dag med tråden foran. Det vil sige, det er jo sådan her. Skal jeg huske at gøre det, så I kan se det. Så kommer den til at ligge sådan her. Så en tråd løs af. En vrang løs af, det er det, det hedder. Og så strikker vi bare. Alle 47 masker tilbage igen. Og det ligger løst. Ja, det gør det, men det skal det også. Det bliver strammet ind senere. Kommer det til at se sådan ud. Der kommer ligesom sådan et lille hul, nogle løse masker, som er sådan lidt hullet, og det skal der være. Og jeg vil sige, altså der sidder sikkert nogle af jer derude, som tænker, ej, hvor er det irriterende, at vi skal følge med, og hvorfor kan hun ikke bare springe i det, eller... Altså, og der må jeg sige, hvis ikke I kan holde ud, at jeg sidder og laver det her,
i real time, så er min video ikke for jer, fordi det kan jeg simpelthen ikke. Jeg orker ikke at sætte mig ind i, hvordan man gør. Så det er bare sådan, det er. Godt. Nu skal vi se her. Nu skal jeg lige have min lille, jeg har sådan en lille ting her. Og jeg har en kuglepen. Så nu siger vi lige, man starter med at slå 47 masker op. Så ser sådan ud. Så den første pind, så strikker man, det er den første pind, anden pind, ret tilbage. Sådan. Tredje pind, det vil sige, nu begynder vi at lave firkanten. Der strikker man 22 masker, ret, så strikker man tre masker, som skal strikkes sammen, og det viser jeg, hvordan man gør. Og så strikker man 22 masker pinden ud. Og det der får den til at blive til en firkant, det er, at man tager en maske løs af. Der er ikke rigtig plads her, vel, Henriette, for fanden. To ret sammen. Træk løs maske over. Ja, ved det hvad? Ved I hvad? Det er noget bulk, det her, men nu lige det, jeg gør. Så det, vi skal, nu skal se her. I kender mange af jer, ved jeg også, I kender jo godt det her. Det er super nemt. Nu skal I se her. Så starter vi igen med at tage en maske løs af. Med pinden for, med garnet foran, det vil sige en rang løs af. Så strikker vi 22 masker i alt. Det vil sige 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Så har vi strikket 22 masker. Så skal vi lave den der sammentrækning. Det vil sige en ret løs af. Så strikker jeg to ret sammen ved at strikke dem drejet. Altså det vil sige med pinden om på bagsiden. Sådan. Så ligger maskerne jo så fint og pænt. Sådan der. De vender mod den mod venstre. Og så trækker vi den løse henover. Og så strikker vi de næste 22 ret. Og det er the shit. Det er simpelthen det hele trekanten, eller hele firkanten består i. Det bliver man så ved med. Her er den der lille spids. Den kommer her. Nu strikker vi lige et par pinde, så I kan se. Og det er simpelthen bare det, man bliver ved med at gøre, helt indtil man har taget så mange ind, at man sidder med den, altså at man til sidst kun har de sidste en maske tilbage. Sådan. Fordi for hver retpind, nu strikker vi tilbage, det er jo ikke en vrangpind, for vi strikker retriller, bla bla bla, men det er jo vrangpinden, det er jo den, vi strikker tilbage. For hver gang man strikker den første pind, altså mønstret består af to pinde. Første pind og anden pind, første pind og anden pind. Og hver gang man strikker første pind, så laver man den der indtagning ind i midten. Og det vil jo så sige, at næste gang vi når hen til midten, så er der færre masker, vi skal strikke. Og hvis man vil slippe for at tælle, så er der en meget nemmere måde at gøre det på, end at sidde og tælle 22 masker, 21 masker, 20 masker, fordi det er sådan noget, det gider jeg jo ikke selv. Så, og til sidst, så sidder den på ryggraden, det er ikke særlig svært. Det, jeg viser jer nu, det er, hvordan man strikker den første firkant, som er starten på tæppet, eller sjalet, eller halsterklædet, eller hvad man nu vil lave. Men
Nu har jeg så strikket, og jeg kan så sige, som I sikkert kan se, jeg strikker på strømpepinden. Og den her, det er en pin 4. En halv. Hvad fanden er den nu, jeg strikker på? Kan man ikke se, det er slidt af her. Det kan jeg da ikke huske. Det kan jeg altså ikke lige huske, men jeg tror, det er 4, en pin 4, 4,5. Fordi mere har man ikke brug for. Altså, jeg gider ikke at sidde med en løs wire eller noget. Der er ikke brug for mere plads, fordi man strikker jo mindre og mindre. Så det er nok med sådan en strømpepind her. Og her har jeg valgt at bruge træpindene, fordi det ved jeg ikke. Selvom jeg er en metalpige, så ved jeg ikke, så har jeg altid haft strikket dominotern på de her træpinde. Sikkert fordi det var det eneste, jeg havde dengang jeg lærte det, og så er det bare blevet hængende. Så en ret eller en rang løs af. Nej, en ret løs af hedder det. Og så strikker vi hen til midten igen. Og lige nu der tæller jeg ikke, fordi det behøver jeg ikke. Jeg kigger på, hvad det er, jeg har med at gøre. Nu skal I se her, lige om lidt, så når vi hen til der, hvor vi skal lave indtagning. Nu begynder der at ligne noget, ikke? Det er rillerne, og så her. Der. Her har vi midten. I kan se, her har vi den der maske, som er smidt henover. Kan I se det? Den ligger der. Og derfor så ved jeg, at den her maske her, jeg ved godt, man kan jo bruge maskemarkører, og det vil jeg også råde jer til at gøre, indtil I har styr på det her. Nu har jeg bare også glemt at tage maskemarkører med hen, så jeg kan bruge. Men altså, der ligger en maske der, som man kan se har trukket. Ja, det var den, jeg trak hen over sidste pind. Det vil sige, det er de tre midterste masker, vi skal arbejde med. Og hvis man ikke gider tælle, så kan man altid, når man når hen og kan se, men nu når man hen til den her midtermaske, så er det den maske, der ligger før, vi skal tage fat i. Så nu strikker jeg lige her, men altså, prøv at høre. Det er så upædagogisk, som det kan være, så jeg vil råde jer til at bruge maskemarkører, så er der ikke noget problem. Nu ser vi lige her. Nu kan jeg se, at der er to masker tilbage, inden jeg når til midten, som er her. Så jeg strikker lige en maske mere. Sådan, så er der kun en maske tilbage, inden jeg når midten. Og der tager jeg så løs af. To ret sammen. Strammer godt til. Og så trækker jeg hen over. Så ligger den der. Og så strikker jeg videre. Og det er simpelthen bare det, I skal gøre. Indtil I til sidst har strikket så mange sammen, at man ender. Altså nu, jeg vil ikke sidde og strikke en helt firkant frem og tilbage 57 gange, vil jeg sige. fordi det bliver I så også vanvittige af. Men det er det, I bliver ved med at gøre, indtil I til sidst når til den sidste spids. Og den vil jeg lige vise jer her på tippet. Fordi der kommer jo nogle nye næste skridt her, som I så skal se. Sådan. Nu kan I se her. Nu begynder firkanten at være der. Og det vil sige, at I kan se, der begynder at danne sig et lidt hjørne her. Og så er langsiden her. Så hjørnet, det går den her vej op, og til sidst så har man så en firkant, og det skal jeg lige vise jer nu på tippet. Fordi i går, så strikkede jeg jo, eller der nåede jeg til, at jeg skal lave den sidste firkant i den næste sidste række. Så jeg har strikket ud af sådan her. Så kan I se den sammentrækning, der ligger der. Det er det, der giver den her maske hele vejen op der. Så derfor så bliver det sådan der. Til sidst, så når man op til kun at have
Skal I bare se her. Trækker jeg det lige ud. Tre masker på pind. Og så ser det sådan ud. Skal jeg lige have. Det er jo det her med mohair her. Nej, det var forkert. Jeg skal lige have samlet det op, så det sidder rigtigt. Sådan. Dut, dut, dut. Sådan. Så sidder man her. Nu er det her så vrangsiden, jeg har gang i, kan I se. Det er bagsiden, den ser sådan ud. Så strikker vi lige de tre masker her. Nu går det så stærkt, så jeg ikke tænker mig om. For jeg skal stadigvæk tage en lys af. Sådan der. Og så strikker man dem. Og så sidder man jo til sidst tilbage med de tre masker. Man har taget alle de her masker ind, der ligger her og her. Og der tager man en løs af, strikker de to sammen, og så er firkanten færdig. Sikkert arbejde, så ser det sådan her ud. Når nu, at man så skal videre. Nu er vi, har vi to processer kørende, fordi jeg skulle lige vise jer, hvordan man lukker sådan en firkant, når man er færdig. Hernede i begyndelsen, der skal I forestille jer, at jeg har strikket den her. Den her. Og der er en fejl, fordi det var 3.000 år siden, jeg sidst har strikket det, og det var først, der var gået et stykke tid, det gik op for mig, at der er lavet en fejl. Så det, den tager vi med. Nu skal I forestille jer, at denne her firkant her. Den er her. Sådan der. Og så om lidt, så har jeg strikket hele den første firkant. Så ser den sådan ud. Og så sidder jeg med en firkant, der er helt alene i verden. De der er der ikke. Og så tænker I, hvordan kommer jeg nu derop? Jeg strikker mit tæppe i baner, og de går den her vej her. Det gør jeg simpelthen ved, nu skal jeg så strikke den næste firkant. Det gør jeg ved at lægge den sådan her. Og så samler jeg masker op her og slår masker op der, så der igen er 47 masker. Og de ligger jo så på en lang række, fordi jeg ikke begyndt at tage ind endnu til en spids. Og det der så er, det der er med til, nu mens vi lige snakker her, så strikker jeg lige en pind mere. Jeg kan godt se, at jeg skulle selvfølgelig have forberedt. Ej, det har jeg faktisk også gjort. Men ikke i det her garn her. Nå, ved hvad, nu det gør vi lige. Jeg håber, at det jeg viser giver mening. Og hvis ikke det giver mening, så er vi lidt derhen, hvor jeg må sige, okay, tough luck, så må I skulle finde en anden til at forklare det, fordi jeg kan ikke forklare det på andre måder selv. Men altså igen, der er jo simpelthen så mange instruktionsvideoer og historier og fortællinger og forklaringer rundt omkring at finde, også i strikkebøger. Så det er grunden til, at jeg gør det her, det er simpelthen bare fordi, jeg synes, det er lidt hyggeligt. I er flere, der har spurgt, om jeg havde lyst til at gøre det. Og ja. Jeg har jo faktisk ikke strikket på andet end det her, siden jeg lavede en podcast sidst. Så er jeg faktisk ikke rigtig noget at vise frem. Så det giver ikke mening at indspille en normal episode, fordi altså, jeg kan bare vise jer, at nu har jeg fået strikket en stribe mere, og så er den skid slået. Og det var de 5 minutter. Det giver jo ingen mening. Nå, nu skal I se her. Sådan der. Nu ligger det der.
Og det sjove er faktisk, det stusser også lidt over, at den her firkant ser ud som om, den bliver meget større end de andre, jeg har strikket. Men der er jo selvfølgelig en lille smule forskel, fordi det er forskellige følgetråde, jeg lægger med. Men det der med at tage en løs af ude i siderne, det betyder, at så kommer maskerne til at ligge, det ved jeg også godt, på sådan en flad, pæn måde. Og det gør, at når man så skal samle op, det viser jeg lige her. Jeg har faktisk en firkant liggende. Men det bliver jo helt uden for nummer. Det bliver helt uden for nummer, fordi det har intet med det her tæppe at gøre. Jeg skulle bare lave en strikkeprøve i går aftes, og så tænker jeg, om fint, så prøver jeg at lave den som en dominofirkant. Men og den har tørret. Den ser sådan her ud her. Men nu kan jeg jo selvfølgelig tage den af og bruge den til at vise jer, hvordan man lige, så langt har jeg sgu ikke engang tænkt. Åh, jeg har fået det med at sætte ordentligt fast. Det ved I. Velkommen til. Jeg kan lige sige velkommen til jer, der er nye. I ved ikke, hvordan det foregår hos mig. Jer, der ikke er nye, I har fuldstændig styr på, at hos mig er det jo dogme-tv. Det er håndholdt. Jeg laver ikke nye omtagninger, eller hvad hedder sådan noget. Jeg stopper ikke kameraet og begynder forfra. Jeg tager alle fejl og mangler med. Og fordi det er sådan, det ville være, hvis I var hjemme hos mig på besøg. Altså, hvis I kommer og besøger mig, fordi vi skal have en strikkehyggestund, så sidder vi jo heller ikke og laver om på det, fordi der var noget, der ikke lige var, som det skulle være. Så, nu skal I se her. Her har vi jo den her firkant her. Det er lidt noget andet garn. Men den er jo, som I kan se, fuldstændig magen til. Det er noget tykkere garn, så den er på nogle andre pinde, så derfor så må jeg lige bruge dem til at demonstrere med. Den ligger sådan her. Jeg skal nok fortælle om garnet lige om lidt. Og det vil sige, at jeg skal tage op her og slå op helt nye masker her. Her kan I jo så se, nu er der det ved det selvfølgelig, at den her prøve er skyllet op. Det vil sige, at den har jo fået lov at fylde det lidt sammen. Det er det, der er, det er det, der sker med det her garn her, hvilket er noget, vi så kan komme tilbage til. Så det kan være lidt svært at se, men det er jo de masker, der ligger her. Nu skal vi se her. Så tager vi lige en kontrastfarve. I går, der fandt jeg tråde inden lige med det vunds. Det gjorde jeg også i dag. Det gjorde jeg også i dag, kan jeg se her. Næsten. Jo, sådan her. Nu skal I bare se. Så har man lige sådan et lille stykke tråd. Og så går jeg ind. Den første maske, jeg samler jeg op. I kan se her, de sidste tre, jeg lige har vist jer, man strikker sammen i en. Den ligger her. Men jeg tæller lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nå ja, forresten, jeg har jo ikke 47 masker på denne her, jeg har kun 37. Og 17 og 17, det er 34, og så 3, det er 37, så det passer. Den her, den rører jeg ikke ved. Nu tæller jeg lige igen. Skal jeg være sikker på, at det er rigtigt. Det her, det lader jeg være. Så jeg samler op her. Den her knude bliver skjult senere, når man samler op til række nummer 2. Så det skal I ikke tænke over. Så samler jeg simpelthen op her. I den her maske, man har taget løs af. Den ligger jo her som sådan en foran pinden og bagom, altså masken ligger sådan her, som sådan den er. Så det gør vi jo bare ved at gøre sådan her. Sådan. Og det gør vi hele vejen hen. Det vil sige 17 masker. Nu må I ikke lade jer forvirre af det andet maskeantal. Det her, det er jo bare en demonstration af noget, i noget andet garn. Fordi jeg ikke var så fremsynet at få lavet en firkant færdig i det garn, jeg strikker tæppet i.
Jeg håber ikke, I forbliver. Det kan I sgu godt regne ud. Så kan vi ikke regne med jer. Det her, det er bare for at vise jer, hvordan man samler op. Se, så kommer det til at ligge så fint sådan her på bagsiden. Og det er det, jeg godt kan lide ved det, at det bliver faktisk også pænt på bagsiden. Skal vi lige se her. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Godt. Og husk den her, der er her. Den skal I ikke tænke på, for den skal I bruge, når I skal strikke den næste bane. Den her bane her. Der samler I op her. Så samler I den nummer 24 maske. Den maske, som er i midten. Der er 22 masker på den. 22 masker her. Og 22 masker her. 22 masker der og 22 masker der. Men så den maske, der er i midten, som man skal strikke sammen, det bliver så den her lille knude her. Men nu, det skal jeg nok vise jer. Så der er 17 her. Og så vender jeg om. Så skal jeg jo slå 17 op igen. Plus 3. Det vil sige 20 masker. Så bliver det til 37. Så nu slår jeg 20 masker op. Vent lidt. Skal jeg passe på, at jeg ikke skynder mig for meget. 17. Og så de 3 i midten. Eller hvordan fanden var det? Nu skal jeg lige huske at gøre det rigtigt. Var det i virkeligheden sådan, at man laver... Ja, det gør jeg jo selvfølgelig. I følger med her. Fordi det er jo 100 år siden, jeg startede med at tæppe. Jeg har allerede glemt, hvad jeg har gjort. Sådan. 18 masker. 18 og 18, det er 36. Og så den midterste, det er 37. Så der er til den midterste maske. Godt. Så siger vi. Altså, jeg håber fandme ikke, I bliver mere forvirret, end godt er. Nu slår 18 masker op. Og I skal ikke hænge jer i maskeantallet, fordi igen, det her, det er en prøvelap, jeg har lavet i et andet garn. Men I slår det antal masker op, I skal bruge, som ligger på siden her. Og eftersom jeg strikker med 47 masker, så er det jo 23 masker plus en midter, 23 masker, I samler op, og så en til midten, som skal være den her i midten, og så 23. Nu slår jeg op her. Midtermasken, og så de sidste lyse masker. Og nu har jeg faktisk glemt, hvor mange masker jeg havde. Sådan. Nu har jeg det antal masker, jeg skal bruge på denne her størrelse firkant her. Og det, der så sker, det er, når I så sidder med den første firkant, I har strikket, og skal samle op, for I skal fortsætte den vej op, så samler I op her og slår op her, så ser det sådan ud. Den ligger, man får sådan en kant, der ligger, eller en række, der ligger herude og strider. Så skal vi jo strikke tilbage, så vi kan nå hen til start. Så det gør vi lige. En maske.
Brænd lys af, og så bare derudad. Jeg må sige, som jeg sidder her og bøvler og taler med jer. Jeg er jo ikke professionel underviser, jeg er heller ikke professionel sådan en, der optager og gør ting på det her, som det her på daglig basis. Jeg har prøvet det i flere forskellige, sidste uge med bogen og julekalenderen og sådan lidt, men jeg er ikke, det her det er jo ikke noget, jeg sidder og gør. Så jeg synes faktisk selv, at der er noget, der kunne tyde på, at det jeg laver, det er noget værre lort. Nu uploader jeg det alligevel, og så håber jeg, at I kan bruge det. Og hvis ikke I kan bruge det, så må I sige til, så sletter jeg det igen. Simpelthen, så dør baby. Sådan, så har jeg strikket frem og tilbage en gang. Så kommer det til at se sådan her ud. Når efterhånden, som vi får taget sammen, eller taget ind. Så det jeg gør nu, det er at tage en lys af. Strikker ud af. Sådan. Nu har jeg strikket det antal masker, jeg skal bruge til det her. Den her firkant i det her garn på de her tykke pinde. Så er det de næste tre masker, jeg skal arbejde med. Det vil sige, at jeg tager en lys af. Og strikker sammen. Og trækker henover. Og strikker videre. Så har vi begyndelsen. Så har vi begyndelsen til hjørnet. Der skal nok være nogle af jer derude, som spasser helt ud og ikke har tålmodighed til at sidde og glo på, at jeg laver det her. Og til jer vil jeg bare sige, lad være med at skrive og brokke jer, men find et andet sted, som ikke gør så utålmodig, fordi jeg kan ikke finde ud af at gøre det på andre måder. Sådan her. Så har vi begyndelsen til enden, bogstaveligt talt. Når så man har lavet den firkant, så gør man jo det samme hele igen. Indtil man har strikket alle de lapper, man synes, man vil have strikket, i den længde, man synes, man skal bruge. Og når man så har gjort det, så går man herned i bunden. Så skal man jo lave den næste række, og der gør man nøjagtigt det samme, bortset fra, at der samler du jo op. Nu har vi samlet op for at køre den her vej. Nu skal vi starte på den her. Så der starter man med at slå op. Løst, altså man slår op nogle masker, og så samler man op. Og det vil sige, den her, jeg har siddet og slået op her. Nu hiver jeg den. Nej. Nu hiver jeg maskerne af. Dem, jeg har siddet og slået op her. Så i stedet for... Det kan I godt se her. Så skal I samle op her. Og så kommer det til at passe med, at man til sidst har sådan en firkant her. Og der gør man det samme. Man slår op, som jeg viste jer til at starte med på denne her. Man laver strikkede opslåningsmasker. Og så samler man jo op, så det kommer til at ligge så fint og fladt, som det gør her. Den første gang, jeg lavede det, var også... Der skete der også nogle små fejl, men igen, der var det altså bare mange år siden, jeg sidst havde gjort det, så jeg skulle lige genopfriske teknikken, men det bliver jo bedre. Se, hvor pænt det ligger her om på bagsiden. Så det vil sige, at man kan have et tæppe, hvor bagsiden ikke er en skændsel at vise frem, hvis det er det, man går op i. Så ja. Det er det, man gør. Man strikker i baner. Så strikker man så mange baner, man har lyst til. Og jeg er jo så nået hertil, hvor jeg mangler det sidste
Som sagt, jeg skal lave en firkant mere her. Det ligger sådan her. Den her vej her. Der. Og når den er lavet, så mangler jeg kun en bane mere. Og jeg er sådan smustartet. Jeg har strikket to hernede, så jeg ligesom var kommet i gang og ved, hvor bredden bliver. Og det vil sige, når først man har strikket den første, så samler man jo op alle 47 masker her. Og det er det, jeg vil vise jer nu. Så I ligesom har styr på, hvordan man gør det. Nu har jeg vist jer, hvordan det her. Så tager jeg lige og piller det op igen. Så skal jeg lige blive enig med mig selv om, hvad for en farve jeg vil have. Jeg tror, den skal være gul. Rigtig gul. Det vil sige, at jeg skal have fat i... det gule garn. Det er denne her. Og hvad for en følge tror vi, jeg har med? Hvad for en følge tror vi, jeg har med? Der er en, der er meget gul her. Og der er nogle mørkere gule heroppe. Og det er den her her. Så skal den her være helt lys. Og det begynder som sagt at knibe lidt, fordi jeg jo er ved at løbe tør for alt muligt. Så jeg tror, det bliver den her. En gammel rest op fra garnudsalg også. Så nu tager jeg lige de her to tråde her. Og så laver vi en opsamling. Så I kan følge med. Den maske, jeg sidder med tilbage, når jeg har lukket de sidste tre masker af. Den lader jeg hænge. Sådan så jeg starter med det. Det er min første maske. Nu ved jeg ikke, om jeg lige fik det med på kameraet, så nu gør jeg det lige igen. Jeg har lukket de sidste tre masker af, og så sidder der sådan den her lykke tilbage. Det er den sidste maske. Den lader jeg hænge løst, sådan så jeg kan samle den op. Det bliver den første maske. Og så har jeg min tråd her og mit garn her. Og så starter jeg med at samle op her. Det er midtermasken. Og så starter vi med at tælle her. Det er så maske nummer 2. Nu skal jeg lige have til at ligge ordentligt på fingrene. Sådan. Så ligger begge de to tråde her. Dem har jeg her, så jeg kan holde dem stramt, så de maskerne ikke bliver for løse. Det er to masker. Så samler jeg op. Og maskerne, det var det, jeg ville vise jer før. Hvor det var fint. De ligger jo her. Nok så fint og pænt. Kæft, lyset er skarpt. Men det kan I godt se, ikke? De ligger der. Lige til at tage fat i. Og det er kun den ene side af masken. Der er, maskerne har jo to ben. Nu er vi helt nede på grundprincipperne. Maskerne har jo to ben. Og det er kun det forreste ben, jeg samler op i. Sådan. Så det gør jeg lige. 3. Så her er det, vi har 22. Sådan. Nu skal jeg lige tælle efter, at det hele passer. Så nu er vi nået herhen til. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Så skal vi have 23. Den 23. maske her.
Og så har vi den her midterknude, som jo har været samlingspunktet ligesom heroppe. Det er jo den, der ligger der. Og der tager jeg simpelthen bare et tilfældigt sted, men jeg prøver at lave en maske, men jeg prøver også at fange en, hvor hullet, hvis nu jeg tog den her maske, der lå her, så bliver hullet alt for stort i hjørnet. Så bliver det hul, der kommer her i hjørnet, når man får samlet alle fire lapper, det bliver lidt for stort. Så derfor så vælger jeg, kan I godt se her, der kommer sådan, ligesom sådan en meget løs maske der. Så jeg vælger i stedet for at grave en tråd frem herinde, hvor det er rigtig stramt. Sådan. Fordi så bliver det helt tæt. Så kommer der ikke nogen huller lige der i samlingen. Og så går jeg videre her i den næste. Så ligger det jo sådan her. Og jeg har samlet den midterste maske op der. Så skal jeg samle der. Og der gør jeg nok det samme. 23 masker. 1. 2. 3. 4. 5. 5. Ja, så fik I også lige lidt hjertemassage her, var lige ved at sige. Ja, det er jo fordi, jeg sidder med det her gammeldags, eller den her tripod, og det er det, jeg har. Men jeg synes altså, det er okay. Det er okay. Det skal bare se her. Det kan være, at jeg lige pludselig får sparet sammen, eller ikke sparet sammen, men jeg vælger at bruge penge på en ståfod, der er lidt mere solid end den her. Men lige nu, der har jeg altså valgt at bruge mine penge på et muligt andet pjat. Fordi det er jo ikke så tit, at bruge den her. Nu tæller jeg lige efter, om jeg har de masker, jeg skal bruge. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Nej, nu gik det galt. 2, 4, 6. Treogtyve masker, det var den ene lang tid. Den 24. maske, det er midten. Og så 23 på den anden side. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. Det passer. Så er der nemlig et hul der. Så er der den der maske. Så kommer den her, som man skal bruge som midtermaske næste gang. Den ligger frit her. Den skal vi ikke røre ved nu. Nu har jeg samlet op. Og jeg vil sige, at jeg kan godt fortælle, at jeg sidder her og føler mig som en amputeret, jeg ved ikke hvad, fordi jeg har ikke længere min lange negle at arbejde med. Den plejer jeg at bruge virkelig meget, når jeg strikker. Og nu er de helt korte, og jeg kan fandme ikke. Altså, det er jo så irriterende ikke at have sit arbejdsredskab. Så laver vi denne her. Dut. Og så strikker vi de 47 masker tilbage. Og når det er gjort, så er det bare at fortsætte, som jeg har vist jer, med indtagninger, indtil man når op til en spids, så er den færdig, og så samle en ny op til en ny firkant, og tager indtagninger. Og altså, det er simpelthen det, der er en dominofirkant. Jeg vil lige som en lille krølle på halen vise jer, nu det her, det er jo bare almindelige firkanter, det er ret rille strik. Og som I kan se, når først man lige har de forskellige tal inde i hovedet. I ved jo, hvordan min hjerne den er smadret, og hvor lidt jeg kan have rumme tal og formler og diagrammer og sådan noget. Så hvis jeg kan huske de tre magiske tal, slå 47 masker op, strik 22 masker, tag 3 masker sammen og strik 22 masker, så kan I også. Altså, det skal jeg selvfølgelig passe på med, hvad jeg siger, for så er der måske nogen, der sidder derude og bliver ked af det, hvis de ikke kan. Men altså, det er forholdsvis enkelt. Så, nu sidder den her, og jeg er godt i gang med at strikke den næste. Men det her, det er jo bare riller. Og der var en af jer derude, der var så vågen og havde siddet og gloet på en eller anden ældre episode, hvor hun havde set det her, det lå på min sofa. Og ja, der er jo hulmønster i. Nu skal jeg lige have vendt den rigtige vej.
og det er der også i sjælet. Som I kan se her. Og ja, det er rigtigt. Den her opskrift her, der har jeg strikket efter en old, altså det er jo helt tilbage. Jamen, altså som sagt, var det i 2009 eller sådan noget, jeg strikkede det. 10, 11, 12, 13, 14, det er 15 år siden. Jeg har strikket efter en old gammel opskrift, hvor, og lige nu kan jeg jo selvfølgelig ikke huske, hvad pokker hun hed, hende der har lavet opskriften, og hvad hun kaldte det sjal, men det var et sjal. Men humlen er jo bare, at man laver hulmønster. Man strikker de to første rækker, som jeg har vist jer. Man samler op og strikker tilbage og laver en indtagning og strikker tilbage. Så laver man to ret sammen, slår om, to ret sammen, slår om hele vejen hen. Strikker sammen, tre masker og så der. Så strikker man ret tilbage. Og så strikker man igen to ret sammen, slår om, to ret sammen, slår om og så ret tilbage. Jeg tror nok, det var sådan, det var. Og det gør det jo selvfølgelig en lille smule mere interessant at strikke, end bare retriller, hvis nu man synes, at det er lidt kedeligt. Her på sjalet, der slutter man så af med en halv firkant, og lige nu kan jeg simpelthen ikke huske. Jeg tror nok bare, man stopper, når man når til altså x antal masker. Det kan jeg simpelthen ikke huske, hvordan det var, man lige gjorde. Men jeg har faktisk stadigvæk et nøgle af det her kavnegarn med det her farveskift, og det er sindssygt flot. Og jeg er jo egentlig ikke til de der store farvelade rullader, men jeg kan godt lide den her. Jeg synes simpelthen, den er så flot. Så det. Og det kan også godt være, jeg tror, jeg vil lave et tæppe mere, når nu jeg er færdig med det her. Så kunne jeg godt finde på at lave et med hulmønster i. Fordi, altså det er faktisk pænt, når nu man ser det sådan. Og jeg kan så sige, ja, der er der sådan nogle små firkanter hernede, og det er bare mig, der har leget, som jeg nu plejer at gøre, ikke? Nu havde jeg, da jeg havde strikket det her, først havde jeg strikket sjalet, så strikkede jeg det her, og da jeg så havde gjort det, ja, så sad det ligesom så meget på ryggraden, at jeg kunne begynde at eksperimentere. Så lavede jeg bare nogle meget små nogen. Der er det jo klart, så slår man jo ikke 47 masker op. Jeg tror, jeg slog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg har nok slået 27 masker op, og så taget ind. Og så har jeg bare leget med forskellige. Ja, nu prøver vi sådan, nu prøver vi sådan, nu prøver vi sådan. Det var simpelthen bare for ligesom at. Ja. Og det her, det er rent Holstgarns garn, Højlands uld. Det er på en meget lille pind. Jeg tror, det er pind 3, det er lavet på. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har strikket kavnegarnet på. Men det er i hvert fald en større pind. Og tæppet bliver strikket på en pind 4. Eller er det 4? Det var det, jeg ikke kunne huske. Det kan også godt være, det er 4,5. Det kunne godt se sådan ud. Ja, jeg har ikke. Fordi jeg har jo faktisk taget den her, det her strikke, nu fik jeg ikke brugt det alligevel, men den her strikke pindehylster fra helvede, det havde taget frem. Nej, der er ikke nogen pindemåler med, for jeg troede, jeg skulle bruge pindene. Det skulle jeg ikke. Og nej, jeg fik det ikke solgt, og ja, nu har jeg gemt det, og nu har jeg det liggende, og så gider vi snakke om det. Inden på min Ravelry-profil, der står der, hvad for en pindestørrelse det er. Og jeg har altså også haft sagt det flere gange i de andre episoder, så det er bare lige nu, jeg ikke kan huske det. Og så må man være lidt, hvis I er derude, så må I være lidt initiativrige og selv opsøge oplysningerne. Jeg håber. Nå jo, så kan jeg også sige, når nu jeg har strikket den sidste række, jeg har gjort op med mig selv, at jeg skal i hvert fald lave. Jeg skal have sat nogle ekstra på heroppe i længden, så det bliver lidt længere. Og det vil sige, så fortsætter jeg jo bare. Man kan ikke tilsætte masker nedefra, fordi så bliver det noget bøvl. Så jeg fortsætter jo bare med at samle op en mere her, og så strikke hen hele vejen. Så bliver det lidt længere. Jeg har stadigvæk masser af garn at strikke af. Så nu, jeg tror bare, jeg bliver ved, indtil jeg simpelthen ikke gider mere. Jeg er utålmodig efter at få det færdigt, så jeg også kan komme i klar. Nu bliver kørt i stilling. Der er kun en uge til, så starter jeg at være topberedt. Så, altså, hvis ikke jeg når at blive færdig, inden den uge er gået, så sætter jeg gang i at være topberedt, men vil så skifte mellem en sommertop og det her, fordi jeg vil have det færdigt. Nu er jeg så tæt på målet, at jeg kan se enden på det.
Jeg er ikke særlig tålmodig til at strikke tæpper. Hidtil har jeg kun haft hæklede tæpper. Så det her, det bliver mit første færdigstrikkede tæppe. Og det tager lang tid. Og det er ret. Altså, man skal sgu sådan ligesom... Men jeg kan jo mærke, at det her, det er lidt nemmere at se fremskridt i, end det er i de der rilletæpper, hvor man strikker baner, dormetæppet eller dynetæppet, som det hedder. Det er sgu... Så. Men nu vil jeg lige, inden jeg lukker af her, så vil jeg da lige vise jer, fordi den her strikkeprøve, jeg har lavet, som jeg så i går aftes tænkte om, jeg laver da bare en strikkeprøve i en dominofirkant. Det var faktisk slet ikke, meningen, at jeg ville vise det i dag. Men nu blev det sådan alligevel. Det er noget garn, jeg har fået tilsendt, som jeg har lovet at prøve af op fra et jern, Malene. Hun har taget noget garn hjem, der hedder Dlana, Delana, Dilana, eller hvordan fanden hun vil have, man udtaler det, eller dem, der laver det, vi udtaler, Rustica. Det er 100% spansk merinoul, woolen spun, one ply. Og det løber 193 meter på 100 gram. Og de anbefaler en pin 4,5-6. Jeg har en pin 5,5 her. Det var lidt sjovt, fordi da jeg strikkede firkanten i går, så målte jeg på den. Og der havde jeg en strikkefasthed, der hed 16, tror jeg, på pin 4. Men så efter den blev skyllet op og har siddet i stræk på min skumgummidimmer her, så er den jo blevet betydeligt større. Nu har jeg heller ikke min strik... Men igen, det var slet ikke meningen, jeg ville tale om det her nu, så jeg har heller ikke taget min strikkefasthedsmåler med. Men den er jo vokset, fordi den har ligget i stræk. Det er jo alternativt, eller det er jo forskelligt, hvor meget man har lyst til at strække i sit garn. Og jeg har strikket rillestrik. Havde det nu været retstrik, så havde det resultatet jo selvfølgelig været andet. Det, der er interessant, det er, at... gider vi ikke at høre på de her pinde her. Det er jo, at garnet her er taget hjem, fordi det fungerer. Det skulle fungere lidt som et alternativ til let lobby, til dem, som måske synes, let lobby, det er simpelthen for voldsomt at få kras og strikke i og arbejde med. Og det er et super godt alternativ. Det er stadigvæk et krasgarn. Det er meget rustikt. Der sidder jo stadigvæk, der sidder stadigvæk strå i fra, ja, det må jo have siddet i forne, da de blev klippet. Så det er et rustikt garn, men der er ikke nogen, I kan se, det har alligevel sådan en lille smule fluff, en lille bitte halo. Og så er det helt klart et garn, som bliver blødere ved brug. Da jeg puttede det ned i vandet i går, så blev det vanvittigt blødt. Så har det fået lidt af sin stivhed tilbage her. Men det er jo også et garn, som man skal bruge til at have... Altså, som man skal, hvor man skal kunne lave noget beklædning. Ligesom lidt lobby, som man kan tage på udendørs, uden at blive gennemblødt eller forfrossen. Særligt hvis man strikker det på en... Altså, laver et meget tættere... Nu, det her, det er jo løs strikke, fordi jeg skulle bare lige se på en pin 4. Hvis nu jeg har strikket det på en pin 3,5... og retmasker, så var det jo blevet sådan en meget, meget tæt strik, og så kan jeg love jer for, så holder man varme, så kan det fungere fuldstændig som lidt lobby. Men det er et lidt billigere alternativ. Det sjove er, at man kan se her på garnet. Sådan ser det altså op. Sådan ser det ud, efter det har været skyllet. Der kan man jo rigtig se, hvor fluff det er. Det ligner jo fandme... Jamen, det er jo helt vildt, ikke? Det ligner nærmest sådan noget, det ligner det der forbandede skidt, jeg sidder og skal stryge bag på min, som jeg prøver, det der strygefliseline, jeg synes, det er altså rædselsfuldt. Bortset fra, at det her, det er der intet kunst i overhovedet, så det hænger ikke fast i mine fingre, det er ikke ubehageligt at røve. Det er super, super flot. Så sådan sidder, og der er, man kan se, det består af tre tråde. Det er tre tråde, eller var det to? Jeg skal ikke huske det. Nej, det er tre tråde. Og nu ser jeg også selvfølgelig, det var meningen, det skulle være et billigt alternativ til Let Lobby. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvad Let Lobby ligger i de forskellige steder, hvor man kan købe det. Men der er ingen tvivl om, at det er lidt blødere. Og det kan jeg så sige for mig, som jo ikke har nogen problemer med Let Lobby.
Jeg vil tro, at jeres derude, som har problemer med lidt lobby, og som ikke kan lide garn, der krasser, I vil sgu nok også måske synes, at det her er en lille smule. Ja, så igen, alt er jo relativt. Hvad kan man holde ud? Hvad kan man ikke holde ud? Det her, det glæder jeg mig helt vildt med til at strikke, Og jeg, nu lader jeg det ligge, fordi jeg har andre ting, jeg skal lave nu. Jeg skal lave sommerstrik, jeg skal lave tæpper. Og jeg har stadigvæk boykottet, bortset fra de der forbandede sommertoppe, som jeg glæder mig til at strikke, og som jeg gerne vil have. Men som jeg frygter lidt, det er jo, at det her med min vægt, jeg er stadigvæk der, hvor jeg bare ikke... Det giver ingen mening at strikke noget til mig selv, når jeg ikke kan styre min vægt, og stadigvæk ikke altså ind og ud af prednisolon hele tiden. Så det her, det bliver lagt lidt på, det ligger lidt og venter til efteråret, hvor der også er andre ting, jeg skal i gang med, af de her mere rustikke garner. Så det tager jeg frem igen, når vi når til, hvis det går som det plejer, så er jeg døde træt af sommerstrik, når vi når hen til en gang i midten af juli. Og senest 1. august, så har jeg kyldet alle former for bomuldsgarner af helvedes til, og så hiver jeg de her varme garner frem. Og så håber jeg, at jeg i samarbejde med reumatologen er nået til et sted, hvor der er styr på det her. Jeg forudser, at det er lidt frem og tilbage lige langt i flere måneder endnu, fordi jeg tror ikke, at den dosis, jeg får nu, er det, der skal erstatte prednisolonen. Jeg tror stadig ikke helt, det virker. Og det vil sige, så kender jeg jo rytmen nu. Trappe ud af prednisolonen, det har jeg gjort om, hvad er det nu, 14 dage. Så kan jeg konstatere, hvis det er, som jeg føler det inde i min krop, at det nye, jeg får, stadig ikke helt virker efter hensigten. Så bliver det sæt den dosis op og tilbage på prednisolon, sådan så jeg har en hverdag, der fungerer bare nogenlunde. Trappe ud af prednisolonen, og hvis det næste... Altså, så sådan kan jeg jo blive ved, indtil vi når en eller anden maksimumdosis, som virker. Men derfor er det frem og tilbage lige langt, så jeg orker simpelthen ikke at strikke til mig selv. Altså, hvis I så mig, man. Min arme, de har jo en omkreds på 75 eller sådan noget. Det er helt sindssygt. Så, og det er særligt ærmerne og armene, som jeg synes er svære at lige i øjeblikket ramme, og så rundt om maven. Men det har jo intet med strik at gøre. Så, det her... Det er meget spændende garn, og Marlene har lige fået det hjem. De har lagt det på webshoppen i Opposition. Altså, og det vil sige, det er jo så absolut det stik modsatte af håndfarvet garn. Der er intet ved det her, som minder om det at røre ved håndfarvet Super Wash Merino, eller hvad ved jeg. Så de har simpelthen valgt at prøve noget, nyt, og det synes jeg er død spændende. Og altså, prøv lige at se den her fluff. Det er næsten så, at man sidder med fåret i hånden. Og så bliver det sådan noget her. Det er... igen, jeg strikker den her på en pind 5. Nu har jeg allerede glemt. Nej, det er pind 5. Næ. Ej, for fanden. 4,5. Den har lige... Jeg kan godt fortælle jer, den her, den har jeg taget ud af en pose, hvor der stod 5 på. Gud, så har jeg fået lagt den ned i en forkert... Nå, men så er det kun 4,5. Så kan I se, hvor løst det bliver. Så kunne jeg sagtens gå ned på en pin 4. Jeg troede, det var pin 5. Ved I hvad? Ævle bævle, jeg vrøvler og kommer med en masse oplysninger, som ikke passer nogen som helst sted hen. I må selv sortere i, hvad der er sandt eller falsk, og sende svaret ind i en lukket kuvert. Nej, jeg synes, det er lækkert, det her. Jeg glæder mig til at strikke mere i det, men... Først lidt senere. Fik jeg sagt, at det kan sagtens gå som alternativ til lidt lobby, hvis man ikke har lyst til det. Så har jeg i hvert fald sagt det nu. Og jeg kan også godt lige sige, at den her dimmer, som jeg har lagt det i stræk i, det er sådan en, jeg har købt nede for jeg ved ikke hvor mange år siden nede i Netto, da de havde noget med noget. Det er til at lave, det er til at klappe kager med. Altså sådan noget, hvis man skal klappe... Frost, hvad fanden er det nu, det hedder det der sukkerstads, man putter oven på kager. Så tænker jeg, at den her, den kan jeg sagtens bruge til mit strik. Der fulgte også en, der var lidt tyndere med, der var hvid. Så de fylder jo ikke så meget som de der kæmpe store firkanter, jeg bruger til alt det andet strik, der skal strækkes ud. Bumlum. Det må være nok for den her gang her. Jeg håber, I kunne bruge det her til noget.
Er det helt i hegnet, så beklager jeg. Jeg kan ikke gøre det bedre. Men så findes der altså også masser af andre. Så findes der også masser af andre videoer derude, som man kan søge på og måske forstå bedre end det, jeg har forsøgt at formidle her. Jeg vil lukke ned for nu. Og så kan jeg slutte af med at sige, at jeg har også lige brugt lidt tid på at fordøje, at jeg har gået, altså efter 4 år, hvor jeg har været lukket mig inde i min egen skildpaddeskjold ting og bare ikke rigtig har lyst til noget sådan, så har jeg haft forsøgt igen at finde noget, der kunne minde om et venskab. Og det har jeg brugt hele vinteren på at udvikle og altså engagere mig i at gøre ved. Og så her i weekenden for en uge siden, der blev jeg lukket benhårdt ned, fordi jeg havde en aflysning på grund af migræne. Og ved I hvad? Det skulle jeg lige komme over. Jeg har ikke rigtig haft nogen følelser investeret eller som på spil endnu, fordi det var virkelig kun et venskab, jeg ledte efter. Og det var også et venskab, jeg troede, jeg havde fundet og var blevet lovet, kan man sige. Men hvor dum er jeg, fordi måske har det ikke alligevel kun været venskab, som man har troet, at jeg skulle rodes ud i. Og så kan man så sige, så er det klart. Hvis jeg siger, at jeg vil kun være venner, og det så er noget med, ja, men nu skal hun bare have lidt tid, så får vi se. Og jeg så bliver ved med at insistere på, at vi kun er venner, så er det klart, så er der jo god bund for en skide fornærmet 5-årig. Men det ærger mig, fordi jeg har brugt rigtig, ikke fordi jeg har brugt tid på det. Det er ikke tid, der er spildt, men jeg har faktisk glædet mig til, at nu hvor vinteren var ved at være overstået, så skulle vi til at hygge os sammen udenfor i vores respektive haver, hygge os med kaffe, hygge os med at tage ud på nogle ture og ud i naturen og altså alle de her ting. Og den er der bare blevet lukket benhårdt ned. Og jeg vil sige, at jeg har fra starten meldt fuldstændig klart ud. Jeg er smerteramt, og jeg har en masse begrænsninger. Og det har der bare været kæmpe overskud til og forståelse for fra starten af. Lige ind til der, hvor jeg har aflyst 2 lørdage i træk. Det var simpelthen bare for meget. Jeg har ellers haft sagt også klart, at nu her, hvor jeg var nødt til at ryge tilbage på prednisolon igen, så vidste jeg også, at det ville betyde, at så kommer hovedpinerne tilbage. Og det har jeg også har sagt og sagt, fandme mand, nu skal jeg på den igen. Det betyder, så går der i hvert fald 3 måneder, hvor jeg er komplet uforudsigelig, endnu mere end jeg er i forvejen. Fordi så kommer der hovedpiner, jeg ikke kan styre. Jamen, det var ikke noget problem, og puha, det skulle jeg slet ikke tænke over. Det måtte vi bare kæmpe os igennem sammen. Bang. Og der, hvor jeg så bliver irriteret og lidt ked af det og rigtig skuffet, det er jo selvfølgelig, fordi jeg var begyndt at lukke mig selv op og åbne op for muligheden for lidt mere tillid og tro lidt på tingene, og den historie har jeg jo faktisk hørt før, fordi hvis I har fulgt med for 4 år tilbage, der sad jeg også og var begyndt at åbne op og vise tillid og gøre ved, og bang, så skete der noget, hvor jeg simpelthen bare, ja, så jeg ved sgu ikke, det er lidt røvernøgler. Jeg havde glædet mig rigtig meget til en sommer, hvor der skulle være lidt anderledes end de sommer, jeg har haft tid til. Hvor jeg kom lidt ud af mit eget hus, og ud af min egen have, og ligesom sådan gik det ikke. Og jeg bliver jo irriteret på mig selv over, at jeg havde troen. Og så samtidig, så kan jeg ikke forstå. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan man kan vise, eller give udtryk for, at alting er i orden. Og så det der med bare at lukke ned uden en forklaring, det er der, jeg går fuldstændig kold. Fuldstændig. Jeg melder ud lørdag morgen, og det kommer sgu muligvis ikke til at gå alligevel. Nu må vi lige se tiden anden, og så senere, så melder jeg ud. Nej, det går ikke. Jeg kan ikke styre det her. Og så bliver jeg bare mødt med tavshed. Og jeg skriver så lidt senere og fortæller, siger, at jeg er virkelig, virkelig ked af det, og jeg er simpelthen så ærgerlig over det, og det kan blive, jeg kan godt se nu, at det kan sgu blive svært at lave nogle stabile aftaler indtil det her hovedpinehelvede er overstået. Men altså, jeg er virkelig, virkelig ked af det, og øvbøv, tavshed. Og 2 dage senere, da jeg stadigvæk er bare mødt med tavshed og ingen reaktion, så bliver jeg jo bare sådan, ja, fuck dig, så må jeg bare lukke ned. Og det gjorde jeg jo så. Så måske der sidder en og ikke fatter, at jeg er blevet, altså jeg ved det ikke. Jeg synes jo bare, at uanset
hvad der så sker i baggrunden, så kan man altid lige skrive, det her det overgår jeg ikke. Jeg har sagt flere gange, jeg kan godt forstå, hvis ikke du magter, at jeg har så mange dårlige dage. Det har jeg fuldstændig respekt for, og jeg kan sagtens forstå det, og det gør ikke ondt, hvis du melder dig ud og siger, jeg overgår ikke det alligevel. Så derfor så synes jeg, det er enormt. Altså, hvor gammel er du? At du bliver tøse fornærmet over, at jeg lige giver, at jeg igen er nødt til at lægge mig med hovedpine. Så. Nå, nu har jeg lige rundet den og fået lukket den ned, og nu gider jeg simpelthen ikke beskæftige mig mere med det. Jeg vil gå ud i min dag, og så vil jeg bare lave mig en frisk kop kaffe, og strikke videre på mit tæppe, og håbe det snart er færdigt, sådan så jeg er klar til at være topberedt 1. marts. Hvis I har kigget med så længe, så tak, fordi I gad. Og hvis I ikke har kigget med så længe, så ved I ikke, at jeg siger, nå, det var bare ærgerligt. I går glip af noget. Rigtig god weekend. Vi ses igen i næste uge, håber jeg, og det bliver så til et helt almindeligt afsnit, hvor I kan glo på mig, hvis I har lyst, foran kameraet. Og så vil jeg bare sige, nyd det. Lige om lidt, så er det forår. Hej hej.